Om et øjeblik, jeg vil spørge dig om et dyb indånding, okay? Men når jeg siger pust ud, du puster ud, så det afstår. Det er dyb indånding. Hej, mit navn er Dagmar. Jeg er 13 år gammel, og i dag skal jeg pierces i næsen. Hvad synes du om piercinger? La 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 la. Okay. Ej, glæder du dig ikke til at få en, hvad er det, pierced? Altså, jeg tror, det kommer til at gøre meget ondt. Så jeg ved ikke lige, om jeg glæder mig til smerten. Jeg vil gerne have en piercing, fordi jeg synes, det ser mega fedt ud, og det er en virkelig flot smykke. Og jeg synes, det er mega sejt, at det sådan er i ansigtet og sådan. Jeg skal have det i mit venstre næsebor, lige her. Men jeg har hørt, at man sådan kan høre det. Ja, jamen det har jeg også. Hvis man får det heroppe, der har jeg hørt, at man kunne høre sådan noget. Ja, men også i næsen, hvor min veninde er med, fordi at, jeg gerne vil have en, der holder i hånden med, mens det sker. Og fordi jeg stoler rigtig meget på en. Det kommer til at se virkelig pænt ud. Nå, du skal bare sørge for, at der ikke kommer betændelse. Ja. Nå. Da jeg ankommer til butikken, der går mig med en rundt og kigger på de forskellige smykker. Ej, se, den der er flot. Den er sådan grøn. Vi kigger på navlepiercinger, på ører, piercinger, og så kigger vi på... Og det der, det er til nipple. Ups. Oh my god. Det der. Hvad? Kan du kigge på det henne? Ej. Ups. Ja, no shit. Nej, det skal du ikke have, Dagmar. Nej, det har jeg da heller ikke tænkt. Det er godt. Hej. Hej. Jeg skal have næsepiercing. Næsepiercing? Ja. Hvor er det godt. Hvad skal det være? En ring eller en sten? Ja, en ring. En ring. Da manden, der skal pierce mig, kommer, så viser han mig nogle forskellige næsepiercinger, jeg kan vælge imellem. Og jeg vælger så den mest simpleste, fordi at jeg gerne vil have sådan, det skal være meget enkelt, fordi det er første gang. Jeg tror bedst, jeg kan lide den der. Jeg kan godt forstå. Jeg er ikke bange for at fortryde, fordi jeg ville have haft den i 5 år og har overvejet det meget. Jeg var sådan cirka 12 år, da jeg spurgte min mor, om jeg gerne ville få en. Og der sagde hun, at jeg skulle vente til at blive 14 eller sådan noget. Men så har jeg lige fået presset på nu. Sådan der bare var sådan, det er bare et smykke. Sagtens tage det ud altid. Der er mange på min alder, der får den. Der er også nogen, der får den, når de er 12. Og sådan. Are you ready? Yes. Perfect. Yes. Okay, sidder der. Nu kan jeg sidde der, så skal jeg vel sidde her. Da jeg kom ind i stolen, så er jeg virkelig nervøs, men også meget spændt. Hvorfor har du tænkt dig at have piercing i næsen? Jeg synes bare, det ser mega sejt ud. Kommer det til at være sådan smerter efter? Ja, nej. Okay. Jeg synes mest, det er tanken. Når man tænker over det, man regner med, at det bliver så slemt og sådan. Det bliver ikke. Okay. Jeg mærker ikke noget tvivl omkring det, jeg er meget sikker på, at det er, hvad jeg vil. Nå. Godt. Hvor lang tid har du tænkt dig at have piercing? 5 år. 5 år? Ja. Den? Siden jeg var 7. Det skal nok gå. Det er hurtigt rostet. Vi skal bare rense stedet først, okay, Dagmar? Jeg synes, han var mega sød. Han var rigtig god, virker meget tjekket. Og sådan, han fortæller, hvad der skal ske, fortæller, hvordan han har tænkt sig at gøre det. Og er meget god til at berolige mig. Det synes jeg. Kig i spejl. Ja, yeah, det synes jeg ser fint ud. Kom igen. Det er for dig, hvis du får tøj i øjnene. Tak. Om et øjeblik. Om et øjeblik, jeg vil spørge dig om et dyb indånding, okay? Men når jeg siger pust ud, du puster ud, så det overstår. Det dyb indånding. Og pust ud. Det er færdigt. Så. Da han stikker, så gør det overhovedet ikke ondt. Jeg mærker kun et lille niv, og så er det bare det, så er det overstået. Altså det niv kun lidt, og jeg kunne ikke høre det heller. Og det er sådan, det var jeg overhovedet ikke slemt. Jeg lagde næsten ikke mærke til det. Godt. Så har papir. Og lige bagefter, han har stukket nålen igennem, så kan jeg mærke, at jeg græder. Og det er ikke fordi, det gør ondt, det er bare fordi, at... der sidder nogle næver lige der ved næsen, som gør, at man begynder at græde. Det var kun det venstre øje. Oh my god. Jeg er mega tilfreds. Fuck, det ser sygt ud, Dagmar. Ej, hvor fedt.